Jeg hedder Karina Holmer, og jeg arbejder i Kongelunds Sekretariat, hvor vi udvikler et stort bynært rekreativt område i det sydlige Aarhus, med både park og skov og nyt stadion og øvrige idrætsfaciliteter. Kongelundsprojektet det startede op, netop som Danmark lukkede ned i foråret 2020, så vi har derfor været nødt til at finde nye måder at tænke borgerinddragelse på. I den forbindelse har vi samarbejdet med ISOFILM om flere store projekter. Blandt andet har de lavet lyd og lys og livestreaming på to virtuelle borgermøder, og de har også optaget over 20 små videointerviews af forskellige Aarhus-personligheder ude i naturen i Kongelundsområdet. Borgermøderne har fungeret på den måde, at vi har haft en håndfuld paneldeltagere, som har haft nogle små oplæg, og så har vi til det ene borgermøde også benyttet nogle af de her videointerviews, som vi har lavet på forhånd. Og så har borgere via live-chat på Facebook og YouTube kunnet stille spørgsmål, som paneldeltagerne så har svaret på. Og vi har på møderne haft mellem 250 og 500 med live, og så er der over 13.000 af, der har set videoerne med borgermøderne efterfølgende på henholdsvis på Kongelunds hjemmeside og på forskellige sociale medier. Så selvom vi glæder os meget til, at vi forhåbentlig snart kan holde et fysisk borgermøde og komme ud og møde folk igen, så synes vi også, at vi er nået bredt ud med det virtuelle format. Og jeg tænker også, at der er god sandsynlighed for, at vi også vil bruge det fremadrettet som et supplement. Hver gang, at vi har haft et projekt med ISOFILM, så har vi haft god sparring inden tiden, hvor vi har fået rådgivning om, hvad der vil fungere og ikke fungere. Og når optagelserne de har skudt i kassen, så har de også været dygtige og velforberedte, så alt har klappet, og også været dygtige og lydhøre, når tingene har skulle klippes sammen efterfølgende. Jeg har været helt tryg ved, at ISOFILM har haft styr på teknikken, og så har vi kunnet koncentrere os om indholdet.